Eddike kan indeholde mange forskellige smags- og farvestoffer, men den væsentligste ingrediens er dog etansyre. På flasken kan man typisk aflæse indholdet, og der står på denne, at det er 5%. Formålet i det her forsøg det er at finde ud af, om det passer, og det gøres ved at lave en titrering. Til dette skal man bruge en burette, en pipette med sugebold, en magnetomrører og nogle kolber og bæreglas. Udover eddike skal man også bruge en base at titrere med. Her er det natriumhydroxid med en koncentration på 0,500 mol per liter. Og man skal også bruge en pH-indikator, der kan vise ækvivalenspunktet. Her bruges phenoptalin. Forsøget startes med, at man præcist afmåler 10,0 ml eddike med en pipette. Når man måler mængden, er det vigtigt, at bunden af væskeoverfladen rammer stregen helt præcist. Eddiken overføres til en konisk kolbe, og der tilsættes et par dråber af indikatoren phenoptalin. Phenoptalin er en pH-indikator, som er farveløs under pH-værdier på 8,2. Derefter bliver den magenta og til sidst rød, hvilket gør, at det er en meget fin indikator for den her prøve, da ekvivalenspunktet også ligger inden for det her skifte. Før titreringen kan starte, skal der også fyldes natriumhydroxid på pyretten. Her starter man med at hælde rigeligt i, sådan at man har til at fylde både rummet under håndtaget og at nulstille pyretten. Og herefter der kan titreringen startes ved at indstille håndtaget sådan, at der drøber ca. 1 dråbe af natriumhydroxid ned i kolben hver sekund. Reaktionen, der foregår, er en simpel syre-base-reaktion, hvor etansyren fra eddiken og hydroxidet fra natriumhydroxid neutraliserer hinanden. Når alt etansyren på den måde reagerer, vil en enkelt dråbe af natriumhydroxid gøre, at opløsningen bliver meget basisk, hvilket vil få phenoptalinen til at skifte farve til magenta. Jo tættere man kommer på ekvivalenspunktet, jo længere tid bliver de magenta-vivler i opløsningen, og på et tidspunkt forsvinder farven ikke. Og det er her, man ved, at man er nået til ekvivalenspunktet. Herefter aflæser man, hvor meget base, der er tilsat, og gentager så forsøget. Når man aflæser volumen af basen den anden gang, skal resultatet ikke ligge længere end 0,2 ml fra det første. Ellers bør man gentage forsøget, indtil man får konsistente resultater. Hvis man efter aflæsningen tilsætter yderligere base til kolben, kan man se, at pH'en stiger, og phenoptalinen først slår fuldstændig over i den magenta farve, og derefter slår helt over i den røde farve. Og ud fra dette data, der bør man altså kunne bestemme volumenprocenten af etansyre i eddike. Hvis man vil se noget mere om teorien bag det her forsøg, så kan man tjekke disse videoer, ellers kan man også se flere inde på kanalen og på hjemmesiden.